Jamen, velkommen tilbage. Vi skal i IT med IC-serien se på netværk og hvordan vi kan dele forskellige netværk i forskellige størrelser, alt afhængig af, hvad der er behov for. Så tak fordi du har tunet ind, og lad os nu sammen gennemgå nogle af de her principper og hvordan det rent faktisk kan omsættes til praksis. Så det første vi vil se på, det er den dejlige lagkage. Og den dejlige lagkage kræver en kop kaffe. Subnetting, det er nemlig lidt ligesom når vi deler en lagkage eksempelvis. Vi vil tage udgangspunkt i et klasse C-netværk. Vi vil se, hvordan vi rent faktisk kan dele et netværk op. Det kunne være de switche, vi kan se bagved os her, eller andre ting i vores netværk. Hvordan kan vi gøre det? Jo, men lad os kigge på vores netværk. Hvis vi har en hel kage, så har vi 256 adresser i et klasse C-netværk, som har en CIDR på 24. Så det vil sige, at hvis vi sådan skal omsætte den til noget konkret, ja, det kan være, at den her kage, den har ikke fået så meget sukker. Den vejer kun 256 gram. Hvad så, når vi deler den i to? Ja, det ændrer ikke på, at den totale kage stadigvæk vejede 256 gram, hvis det var det. Nu er den bare delt på to hænder. Vi har 128 gram kage i hver. Den er delt i en størrelse, der hedder en /25. Så på den måde får vi rent faktisk delt vores kage i to lige store bidder. Vi har ikke fået mere kage. Det er nok også godt for det, for figuren. Men det er bare et spørgsmål om at dele det. Så lad os nu gå over i computerverdenen og se, hvordan det her det rent faktisk fungerer. Vi vil starte med at kigge på sådan en lille tabel her i forhold til vores kage. Fordi når vi har en hel kage, ja, så var det som vi så før, så har vi den hele kage. Vi har de her 256 forskellige adresser. Og det er så der, hvor vi lige skal huske den der detalje med, at der går jo en fra til vores network ID, og der går en fra til vores broadcast ID. Så vi har reelt kun 254 forskellige adresser tilbage. Det var en /24. Men hvad så? Vi kan se, at der er to lækre stykker kage her. Så deler vi dem op. Og hver gang vi deler noget i et netværkssammenhæng, ja, så vil vores CIDR blive talt op med 1. Så når vi halverer, tæller vi CIDR op med 1. Hver del i vores kage her, ja, de er jo så blevet til en 128 gram stor kage. Lad os nu prøve at se på et endnu mere konkret eksempel i forhold til et klasse C-netværk. Det kunne være, at vi har fået en beskrivelse fra vores chef. Du har det her netværk 192.168.10/24, og det skal du dele, så du har et netværk, hvor der er plads til 126 enheder. Der skal være et netværk med plads til 30 enheder, og der skal være to netværk med plads til 2 enheder i hver. Det kunne være 2 transportnet eksempelvis. Og du har tidligere lavet dig den her fine tabel, som er guld værd. Og hvordan kan vi rent faktisk lave den her tabel? Jo, vi starter jo med vores hele herude. Hele vores netværk. Det er et netværk. Hvor mange IP-adresser havde vi, og hvilken CIDR havde vi? Det er jo vores udgangspunkt. Det er jo nemt nok. Så skal vi egentlig blot til vores subnet op med 1, hver gang vi skal fordoble vores subnet, hver gang vi går ud af mod højre, og vi skal halvere antallet af IP-adresser, og vi skal til vores CIDR op med 1. Så vi fordobler igen, halverer IP-adresserne og tæller CIDR'en op med 1. Og det bliver vi egentlig ved med, indtil der i IP-adresser kun står 1. De her to hernede, ja, dem vil jeg faktisk tillade mig lige at lave en streg over. Fordi her står også antallet af IP-adresser. 2 eller 1. Men hvis jeg har 2 IP-adresser, så skal jeg trække en fra til Network ID og en til Broadcast ID. Hvor mange IP-adresser har jeg så tilbage til mine enheder? 0. Og derfor giver de ikke mening at bruge. Men lad os lige prøve at se på, hvad det rent faktisk er, vi skal gøre, når det er, at vi har sådan et netværk som det her. Ja, vi havde jo et netværk, der skulle have plads til de 128 enheder,
Men det er jo så her, vi lige skal huske, at vi skal lægge 2 enheder til, nemlig et Network ID og Broadcast ID. Så det vil sige, at reelt så har vi brug for 128 enheder i det her netværk, og i det her netværk har vi brug for 32 enheder, og hernede har vi brug for 4 IP-adresser i hvert netværk. Så det første, det passer lige nøjagtigt med et 128. Havde jeg skulle bruge 129, ja, så havde jeg blevet nødt til at gå op i det her, og så har jeg haft et problem, for så havde jeg ikke haft plads nok i min kage, så har jeg sprængt kagens rammer. Det næste netværk, ja, det skulle have 32 IP-adresser. Ja, det passer lige med en hernede på 32 IP-adresser, det er en /27, og den sidste skulle have 4 IP-adresser, det er en /30. Vi havde altså opgaven igen, men nu skal vi lige have sorteret dem her efter størrelse med det største netværk først. Så vi skal starte med vores /25, så har vi vores /27, og så har vi de 2 netværk, som var /30. Hvordan kommer det til udtryk i vores IP-adresseskema? Ja, lad os lige tage vores tabel frem igen, for den skal vi nemlig bruge. Først så skal vi bruge den her kolonne, fordi det var jo en /25, som vi også kan se heroppe. Den første heroppe er altid nem, for den starter altid ved 0. Det kunne godt være, at jeg har fået givet en anden IP-adresse eller network ID. Det har jeg ikke her. Her var jeg dejligt nemt, bekvemt at kunne gøre det. Men hvad er det næste så? Ja, jeg kan se, at der er 128 IP-adresser på hver. Så ligger altså 128 til, så det vil sige, at den næste, den starter altså i 128. Jamen så havde jeg en /27, det vil sige, det var jo den her ude. Der skal jeg bruge 32 IP-adresser i hver. Så 128 plus 32, ja, det giver 160. Så havde jeg en /30, det var den dernede. Der havde jeg 4 IP-adresser, så det er 160 plus 4, det giver 164. Så har jeg vores network ID på de her 4 netværk. Bum. Det var nemt. Så skal jeg have mit broadcast ID. Der er der et lille trick, og jeg starter hernede på linje 2, hvor jeg kan se, at jeg har et network ID, som ligger efter mit første. Det vil sige, at jeg tager mit network ID og siger -1. Det bliver nemlig til mit foregående netværks broadcast ID. Jeg kunne også godt vælge at tage og sige 127 plus de 0. Så 127 plus 0, det giver 127. Og hernede skal jeg så trække 1 fra, så det vil sige, at det er 31 plus de 128. Ja, det giver så 159, eller de 160 minus 1. Og hernede 163. Og så den sidste kan jeg ikke sådan på nem måde komme til. Så der blev jeg nødt til at sige, at det var jo en /30. En /30, den har jeg der. Det vil sige, at det var jo ikke 4, men 3, jeg skal bruge for at finde min broadcast, altså for at få den op i min broadcast ID, plus de 164, altså 164 plus 3, det giver så 167. Så har jeg simpelthen fundet alle min network ID og min broadcast ID på det hele. Og husk nu at starte med det største netværk først. Det er jo det, jeg har sat ind i en tabel her. Hvad er min first host, altså hvad er den første adresse, jeg kan bruge til min enhed? Det kan være en router, en switch, hvad som helst. Normalt vil det være min router. Ja, her kan jeg jo se, at jeg egentlig bare tager, jeg også har skrevet her, det kun er det sidste oktet, jeg kigger på. Ja, det er det sidste oktet herover plus 1. Så det vil sige, at den hedder 1. Og 128 plus 1, den hedder 129. 160 plus 1, 161. Det er ret nemt, det her ret trivielt arbejde. 165. Okay, så er min last host. Hvordan finder jeg den? Min broadcast ID minus 1. Så den giver 126. 158. 162. Og 166. Nu kan jeg tydeligt se, at jeg har lige nøjagtigt de 2 IP-adresser at gøre brug af i de her 2 /30.
nemlig 161, 162, 165 og 166. Så subnetting af andre størrelser netværk, det er faktisk utrolig nemt. Der er 2 helt grundlæggende principper, som jeg er kommet frem til, der virker super godt for mig. Start med, hvilken størrelse net jeg kommer fra. Det har jeg tastet ind hernede, fordi det er det ene net, jeg har taget. Her har jeg taget udgangspunkt i et klasse B-netværk. Derefter så laver jeg en tabel over størrelserne ud fra min punkt A. Så jeg tager udgangspunkt i et klasse B-netværk. Jamen, hvordan laver jeg så min tabel? Jamen, ligesom før, så skal jeg altså tælle den her over. Den skal jeg tælle op med 1, så den bliver til en 17'er. Den der, den skal jeg dividere med 2. Så får jeg resultatet herover. Den her tæller jeg op med det dobbelte, altså fordobler hver gang. Og det kan jeg se, det er allerede sat ud her. Og de andre har jeg halverer og tæller sig derop med 1. Og det gør jeg med de andre også. Hele vejen ud. Jeg bliver simpelthen bare ved med at udfylde tabellen. Halver, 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 tæller sig derop med 1. Og fordobler antallet af subnets. Så har jeg egentlig styr på det herfra. Hvad så, hvis jeg vil subnette et subnet for eksempel? Det er de samme principper. Hvilken størrelse netværk kommer du fra? Og så skal jeg lave en ny tabel over punkterne fra punkt A. Lad os se på, hvordan det kan gøres ud fra et /23 netværk, som vi vil subnette yderligere. Vi har fået et /23 netværk. Jamen, hvor mange IP-adresser har jeg i et /23 netværk? Ja, der har jeg de 512. Det kunne jeg regne mig frem til ved at sige, at i et /24, der ved jeg, at jeg har 256. Og i et /23 har jeg så 512. Jamen, så halverer jeg hver gang. Jeg tæller op med 1, og jeg fordobler hver gang. Det gør jeg egentlig bare hele vejen ud, og husker selvfølgelig, at den sidste, den giver ikke nogen som helst mening, fordi der er for lidt IP-adresser. Så det betyder også, at jeg på den måde rent faktisk kan subnette, ligesom jeg lyster det, på en hvilken som helst måde. Og det er jo egentlig utrolig fedt, når det er, at det kan gøres noget så enkelt. Men lad os lige prøve at tage et enkelt eksempel ud fra et konkret eksempel. Så lad os lige hoppe tilbage til en enkelt slider. Vi kigger på vores netværk hernede og siger, okay, vi har taget et klasse B-netværk, og det vil vi godt subnette. Vi vil vi har brug for et /18-netværk af en eller anden mystisk grund. Bare for at tage et konkret eksempel, jamen så skal vi starte med vores network ID. Ja, vores network ID her hedder bare eksempel 172 16 0 0/18. Men nu kommer det svære, fordi hvad er mit næste network ID? Jamen, jeg lærte jo fra tidligere, at jeg skulle bruge antallet af IP-adresser. Men det passer da ikke lige ind i de her 2 oktetter. Nej, men jeg skal jo tænke ved, at hver gang, at jeg har talt 256 i det bagerste oktet, så skifter den her over karakter. Så det vil sige, at når jeg har en herover, ja, så har jeg reelt 1 gange 256. Det betyder også, at jeg rent faktisk kan sige, okay, hvor mange hele dele skal jeg have i mit tredje oktet, så jeg dividerer den her med 256, og det giver så 64, så det vil sige, at mit næste network ID, det var ikke et total, kommer her, det bliver så 64.0. Og så kan jeg så subnette igen ud fra, hvad jeg nu har lyst til. Så på den måde kan jeg egentlig sagtens subnette et subnet, uden at det overhovedet giver mig problemer. Jeg skal bare holde tungen en lille bitte smule lige i munden, fordi nu har jeg jo et nyt subnet, og så skal subnette ud fra det også.
Så på den måde så kom vi godt omkring forskellige subnetting af forskellige størrelser netværk. Der var et enkelt konkret eksempel med, både fra virkelighedens verden og et klasse B-netværk, hvordan vi kan subnette på den måde. Så hvor var det fedt, at du tog dig det kvarter, det tager at gennemgå, hvordan vi kan subnette, så IT bliver made easy. Husk nu at abonnere på kanalen, så du også i tiden fremover kan få gode videoer omkring, hvordan IT bliver nemt for dig. Tak for nu.